for mig, og Og når du prøver autohopper til at lande, så vil jeg nok... Altså så, hvis du har sat raypoint på der, hvor du skal lande, skal du nok til autohopper til sådan... Hvis du er i rigtig høj fart, måske 600 meter inden. Og når autohopper, den vil altid flytte selv fremad. Er det ikke E og Q, du også flyver fucking hurtigt til siden på? Hvad? Er det ikke E og Q, du flyver hurtigt til siden på? Jo, men altså, hvis du skal vende direkte om hurtigt, så kender jeg også en metode, men den lader jeg dig først efter. Der kan du også bruge E og Q, det går bare lidt mere langsomt. Det ved jeg ikke, om du kan. Det er sådan, E og Q, det er mere til, hvis du lige er lettet, eller hvis du lander, og du skal bare vende den rigtige vej. Okay, Patrick? Prøv nej, det er den, der tager dig sådan direkte rundt ud, der sker noget. Det er faktisk ret nemt at flyve. Er det ikke? Jo, det er meget nemt. Det er ligesom at køre bil. Ja. Anders er lort til det. Nej, det var... Ej, Anders er fra... Drenge, jeg er game in Lakeside. Er du kommet ind? Ja, ja. Vi skal bare lige whitelistes. Nej, det gør vi ikke. Flexi. Flexi er lige gået på toilet. Nå. Og jeg skal lige ud. Jeg skal egentlig også lige ud på toilettet, når du siger det. Ses lige med. Ja. Hvad? Hvad sagde du? Vi er kun 2. Jeg er tilbage. Jamen, det er fordi vores mate han er logget ud, så vi har lovet at fylde den der op, og så kommer han ind og henter den senere. Ja, vi gør der ikke noget. Hvad hedder han? Mads Schmidt. Ja, det har vi også på Lakeside. Spørg, bor du ikke i Lakeside? Ja. Bor du i Lakeside? Buddy joined your channel. Ej. Nå, er Flex på tilbage nu? Ja, jeg ligger heroppe. Han er kommet ind, Flexi. Jeg er Lakeside. Mig. Seriøst? Ja, men Jeg har bare skrevet ned til mig. Drenge, Anna giver alt information om, hvad de gør. Så de er ligeglade, bare kør væk derfra, de sætter spikes. Kom væk, FFS. Ja, eller I er færdige, OK kode. Han spørger om vores kode. Nej, Anna. men Du skriv koden til ham, jo! Nej, Anna skal ikke... Nej, lad være. okay, men I skal ikke, hvis han kommer ned, skal I ikke sige noget med, at jeg sniper. Nej, jo, Andersen gør det ikke noget. Nej, det kan være, han snyder os, Ja. så lad være. Lad Jeg være. er bare... Jeg hader ham, det. Lad være. Skal jeg skrive koden? Ja, men han skal gå efter igen. Han skal ikke snakke med os hele tiden. Skriv det. Okay, jeg bliver lidt bange nu. Hvad skal han hernede overhovedet? Han vil ned og snakke med os, han vil give jer information om alt det der. Hvad for noget? Så sig koden til ham for helvede. Ja, han kommer om 5 minutter, siger han. Bare lige til info, ikke, drenge? Ja. Ja. Vi har lige fået en besked over vores radio og alt sådan noget, at der er 2 SUV's på vej hen, og vi skal skynde os væk, ellers så springer de vores trucks. I skal ikke skynde jer væk. Og det, seriøst, det er ikke nogen af os. Jeg sværger, det er ikke nogen af os. Ja, men I skal ikke... Hold nu kæft. Men I skal ikke skynde jer væk. Der er ingen, hvor er I hen? Og husk, hvis der kommer nogen, så sig I bare, at jeg ligger og... Jeg har bare kørt, men han er skrevet. Og vi kører særmærken også. Hvor er I hen? Oh my god, hold. Det er en dum idé. Hvorfor er det, I skal ligge og råbe dernede? Kan I ikke lige prøve at snakke stille og roligt? Ellers kan jeg bare køre. Eller jeg kan bare køre. Hvor er I Så hen? gider jeg ikke at snipe. De er lige bag dig, Anders. Lige bag mig? I er ikke lige bag mig, nej. Men jeg ved, hvor I overhovedet er han. Er du ikke i Hempen, Anders? Jeg er i Hempen ved vej til Sandmine. Er du ikke oppe ved Sandmine endnu? Nej, jeg har Nej, det er hans ven. Jeg har det som sted, og... Ja. Laver I bodyguard igen? Nej. Sig det mig, det kommer nu. Nej, det Ja, kan men også tro, der er. jeg gider ikke, hvis I skal sidde og råbe dernede, så kan jeg ikke hjælpe jer. Og nu siger jeg en gang til, hvis der kommer nogen og robber jer, for eksempel som dem der, så skal I ikke skrige. Så skal I bare gøre, hvad de siger.
Og så hvis de gør noget, så siger I, at hvis I ikke går nu, så har vi en sniper, der skyder jer om 3, 2, 1. Og så, Okay. så misser du. Hvem har en pickaxe til mig? Det har jeg oppe på bakken. Ja, Det er jo lidt dumt, det er... Ja. Dude, så skal du Nej, men altså, kan I ikke lige prøve, eller hvad med at snakke i munden på hinanden? Anders, smut. nej, hold... Jeg møder ham. Jamen, jeg møder ham bare. Undskyld. Nej, jeg møder dig. Jeg kan ikke høre på dig. Politiet kommer! Jeg er pisse ligeglad, jeg møder Sidetray. Er det ikke saltmine? Det der er ikke politiet. Okay. Det er ikke politiet, der. Det er en orka. Okay, prøv at høre her. Jeg ligger op på bakken af. Vi gør ikke noget, før vi har set den hellige er væk, okay? Og nu snakker I ikke i munden på hinanden. Men Frederik, hvordan får jeg så min pickaxe? Det har jeg lige sagt til dig. Jeg sagde, at vi venter til Helena er væk. Godt, nu er den væk. Så kommer jeg ned til dig og giver dig den. Ja, du skal... Nej, men du skal ikke afsløre det. Har han det røde igen? Jamen, der er ikke Wow, nogen han var andre. langt væk. Er alle de her trucks vores? No whisper Yeah. target found. Dressi, jo, det laver I er. et salg? Prøv lige. Nej, det er ikke. Okay, det er ikke vores. Nå, okay, de har kørt med bakken. Ja. Jamen, seriøst, jeg tilter lige om lidt. Nu. Du er allerede... Nej, men det er fordi, I begynder at snakke om alle mulige andre kommer. Der er ikke kommet nogen. Hvis der kommer nogen, så har jeg sagt 20 gange, så skal jeg nok skyde dem. Så nu, der tænker I bare på, at jeg er sand. Jeg kan holde øje, hvis der kommer nogen. Og I kører på samme tid. I skal ikke køre en af gangen. Og Dres, du skal også følge min op. Ja. Man. Og det vigtigste det er, at I siger det der med, at jeg sniper. Hvis der kommer nogen, så sig, at jeg vil skyde jer. Eller min mate vil skyde jer, hvis I ikke går lige om lidt. Jeg kan bare... Jeg henter en admin, hvis der er i... Altså... Det er på Bustutøj. Jeg har mødt sig. Jeg er Mathias. Det er ham, der snakker. Eller hvis det var ham, du sagde noget til. Det er det. Det er det. Godt. Men nu skal du bare whitelistes jo, kan man sige. Ja, og de siger, det er fucking lang tid siden den eneste person, som kunne gøre det noget på. Hvad? Er det ikke Chief, der 2 kan? sekunder, dreng, 2 sekunder. Hvad så? Hvad? No whisper target found. Nej. Bør måske? Nej, det må. Hvad er hans nummer? Kan jeg ikke lige sende dem til dig, for jeg har ikke hans nummer? Okay, mange tak. Kan du ikke bare kigge op med dem, så giver jeg en. User joined your channel. Anas? Ja, hallo? Hvem er det? Okay, søs. Ja, I er bare væk. I bliver flækket. Der er ikke Hvem er kommet det? nogen. Sig, hvem det er. det er stadig Anders. Hvad? Hvem der kom? Dressi, prøv lige. Han skyder dig. Ja, men seriøst. Dressi, du lader mig med at snakke nu. Så bare Anas, frem hvem det er sat. det, der kommer her? Hvad? Hvem der kommer her? Ja, det er hele mit gang. De er campen. Okay, så. Hvem er hele dit Camp, gang? en camp hvad? Glasvætteren. Hvem er hele dit gang? Det er Illuminati Combat, Commando Janek, Bloodbrawl Ruby, og så er der 2 andre. Men de har nogle store guns. Men hvorfor kan du ikke sige til dem, at de ikke skal? Hvad? Hvorfor Laver kan du I ikke sige sand? til dem, at de ikke skal? Fordi de Ja. vil gerne tjene penge. Jamen, så kan du ikke sige til dem, at så kan de lige prøve at tage sig sammen og selv gøre det med en truck. Jeg ved ikke. Jamen er det... Prøver de at rob dem? Men så kan du sige til dem, at så kommer vi ikke, så lægger vi bare alt det her i vores hus. Vi har præcis gjort det. Eller køre tilbage om noget tid. Vi kunne også bare skyde dem. Ja. Jeg tror de har MX og alt muligt. Altså, Så vi er står det alle bare sammen fordi og det er bare det betyder ikke, at de er gode. Så. Ej, Ja. Illuminati. Det vil bare sige, vi kommer med Rahim. Ja, vi har lige, altså, Illuminati, han er i hvert fald en, der er ved at, han bliver hurtigt sur, for jeg plukker ham lige her før. Nu kommer der sgu Men en I hen. kan godt prøve, altså. Jeg smutter. Det er nok det samme Left igen. your channel. Ja, det er den orka der. Han sidder bare og misegame med. Nu kommer der en hen. Det er nok ham der. Bare lad mig gøre noget, bare farm jer sand. Drenge, hvad gør vi med... Men det vigtigste er, at I skal ikke blame, hvis jeg ikke skyder dem, hvis de tager jer som...
eller hvis de robber jer. For jeg skyder ikke før, at jeg ved, at I har sagt, at I har en sniper, at der skyder jeg, hvis han ikke går. Men hvad skal vi gøre? Skal vi lægge det i vores hus, eller skal vi tage ned og fucking plukke dem i vores biler? Vi tager ned og fucking plukker dem. Det ved jeg. Vi kommer bare bagfra. Så kan vi tage ned og fucking plukke hovedet. Jamen altså, jeg har ikke... Det hus, jeg har tæt på Clash Trader deroppe ved grænsen, det er fyldt op med sand lige nu, men det remover jeg også på et tidspunkt, fordi det er ikke engang processet. Men Anders... Jeg har jamen Anders, må jeg have noget af det hus? Ja. Jamen det kan have alt. Nej, det kan vi ikke. Men jeg har et andet hus, vi kan fyre nogle storage boxes ind i, hvis det er lige ved siden. Vi kører bare til gas 6, og så bagfra det. Nej, vi tager ikke ned og leger med dem, kan du ikke? Du har en håndpistol, jeg gider ikke, altså. Okay. Jamen, du tænker dig ikke om nogle gange. Kan han ikke unmute mig? Dig og... Lexi, okay, dreng, der er en sniper på vej, der er 2 snipers på vej. Kan ikke lige unmute, sådan, så jeg kommer hjælp måske? Så kan jeg må det blå hegn, de løber rundt med guns dernede. Okay, hvor er det blå hegn her? Det er fordi, den lige har givet information om, at vi gør det der. Vi vil gøre det her. Jamen, det er Anders, han sidder metagamer. Jamen, hvem har givet en kone? Det var mig, fordi jeg havde sagt, at vi skulle snakke om. Eller, han spurgte, om han måtte komme ned og så... Ja, jeg tror, de ved, hvor jeg er. Tig stille, alle sammen tig stille. Kan han ikke fucking unmute den? Dreng, skal vi sige, at til ham de er der, jeg har lige set den. Du går dæk nu. Dreng, kan han ikke unmute mig, så kan jeg hjælpe? Flexi, unmute lige efter status. Sæt dig bag din truck. Det kan jeg jo ikke nu. Det er ikke løgn. Men jeg skal lige vide, må jeg gerne skyde efter dem, hvis de skyder efter jer? Ja. Okay, han er unmuted nu. Hvor er de? Ja, jeg kan komme og hjælpe dig. De er oppe ved det blå hegn. Jeg tror, de har spottet mig nu, så jeg bliver nødt til at skifte position. Dreng, jeg kommer sgu bare bag dem, eller? Ja, men Cyphex, jeg var lige ved at få points før, fordi at Dressa blev rocked, og så lå jeg på afstand og skød. Lad mig tage guns frem. Jamen, jeg skal vide, hvis de skyder efter jer, må jeg så også skyde? Ja, skulle du ikke må det? Fordi det fik... nej, det var nok ikke det, jeg fik points for før, fordi der skød ham jo ikke efter Dressa. Hvad? Men det er lidt noget pis. Dreng, vi skal om på den anden side af de lastbiler her, dreng. Fordi han skal kunne se os op på bakken af, så han kan tage skud på dem. Hey, drenge. Jeg har mistet dem af sygen. Jamen han sidder og siger, at hvis vi ikke kører væk nu, så bliver vi skudt. Ja, det er Per Start, så bare skyd. Nej, det må jeg ikke. Det var det, jeg ved at få points for før, for helvede. Vi skal køre væk. Jamen, var det Anders så dem? Hey, allo. Yeah. Nej, lad være. Han skudt jer. Ja. Hvad fuck? Så var om at skyde dem. Ja, direkte op til natten. Ja, det gør jeg også. Hvis I kører væk. Ja. Så Anders, må jeg tage skud? Ja, du må det så. Nej, eller det ved jeg ikke, fordi de er lige fader Peders jo. Og nu står der jo looter mig. Hvad er det for noget pisse RP? De looter alligevel, bare skyd dem. Han står og looter mig, skyd ham nu. Nej, jamen blev I alle som skudt af en? Ja. Hold mund, blev I alle som skudt af en, der hedder Fred Johnson, for jeg tror kun det var 2 af jer. Nej, det var altså alle sammen. Det er også lige meget, men det er John Fax. De står og looter mig på den side, hvor du kan se, Flexi.